flot. Ja, det er rigtigt, de skal jo dog. Men det er der blevet... Det er jo en sølvmedalje. Ja, ja. Jeg tror ikke, de hørte det, Mikkel. Du må råbe lidt højere. Du se mændene. Nej, jeg kunne godt se det på et tidspunkt. Der kunne jeg godt se, at de gik. De gik i stå. Ja. Det er min mand, der sidder på træerne. Marstal! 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 Vi var ikke involveret i det. Nej, vi er ikke færdige nu. Han har groet helt derhen. Ja. Så dertil for fuld ham. Jeg synes, det var godt. Jeg synes, det var godt. Jeg fik lyst til at tage lidt video.